fået det efter grundstødningen? Ja, jeg har målet her igen, så for vi har fået en ny målebrev, så det var meget vigtigt. Det ser ud, at jeg har tabt omkring 35-40 kilo ud af bomben, så det er okay. Hvor meget det er Far, var det ærgerligt, at I lige blev slået af Eriksson 3 i første salat? Ja. Nej, det var fint nok. Ja? Den skal også have en sprint på sin. Men I kunne ikke komme til at bombe, vel? I var låst? Ja, de har låst os ind, så de har lavet en god job der. Så vi har håbet selvfølgelig, at vi kunne lidt smule til lige at komme forbi dem. Men det har gået meget fint der, så... Der var tredje plads, var okay på den der. Ja, var det godt sidst på den første mærke, så det skal man ikke glæde. Var det godt at slå Jens Stolmer i dag? Ja, det var fantastisk. Det var det bedste. Og vi var sidst på den første mærke, så jeg ville tænke, at jeg græsser mig lige på HVC. Men der så jeg lige en lille pust vind kommer fra venstre side, så vi bomber først der, de andre går lidt længere. Ja, sådan vinder vi der fire pladser lige med det samme, så... Ja, det var det godt. Hvad betyder det at slå Puma i dag? Ja, det er bare, det var dejligt. Nu slår vi den på comeback, så nu er vi lige igen. Hvad er sandsynligheden for, at I kan nå at slå dem? Nej, det der minimalt nu. Det er 6,5 punkt frem. Hvis russen ikke kommer, den har de allerede, der har de vundet. Så tillykke til dem. Når man ser dig ud på båden, så har du nogle gange hænderne i lommen. Hvad laver du egentlig på båden? Nej, ikke ret meget. Jeg skal næsten have smøg. Jo, jeg kører taktik. Jeg tror, jeg har lavet en okay arbejde. Så I har været de bedste i import-sejladsen, kan man sige. Der har vi vundet 4 sejladser. Jeg tror, jeg var 2x2, 1x3. Så... Hvis der var 4 måneder tilbage, så kunne I godt have vundet Volvo Ocean Race, eller hvad? Nej, det vil jeg ikke sige, men... Så der er aldrig, at man har en kristalkugle, hvor man kigger ind. Eriksen og Vorten, de var rigtig gode, så kunne man være lidt bedre end os. Vi blev nummer 3, så det er okay. What you wanna do, just come with me. I'm so good.